Hey, Claus Øksbro her. Det her det er mit herværelse. Det er her, jeg sidder og skriver mine digtsamlinger. Her jeg får samlet tankerne, når jeg arbejder. Velkommen til et lille kig ind i herværelset og en lille smagsprøve på en kommende digtsamling, jeg sidder og arbejder på, der hedder Duerne lurer fra oven. En lille appetizer, som man siger, for jer ude på underflyvning.dk. Som sagt, så er det her, jeg sidder og arbejder til daglig i herværelset. Og i år har jeg har skrevet et teaterstykke til Teamteateret over i Herning, og jeg har udgivet CD'en Nøgne som nyfødte sammen med pianist Oscar Gilbert, og samtidig med det, så sidder jeg og arbejder på endnu en digtsamling, der som sagt hedder Duerne lurer fra oven, og I får en lille smagsprøve på den, et par digte derfra, så I kan høre, hvad det er, jeg sidder og arbejder med nu. Alright. I får et par digte, der kommer et her. Hendes BH-hægte på ryggen under den tætsiddende hvide trøje minder mig om tværbjælkerne på det hvidkalkede loft. Og et andet digt, der lyder sådan her. Det er hendes øjne, der siger det, mens munden blot antyder det. Det er en digtsamling, som jeg sidder og arbejder på nu. Der er ikke sat dato på, hvornår den udkommer, men jeg er nogle 40 sider hen i den, og jeg ved ikke, hvor lang den skal være, jeg ved ikke, hvor den ender henne. Det er simpelthen, det må digtsamlingen fortælle mig. Nogle gange, når man sidder og skriver, så lige pludselig, så synes man, at den er færdig, og så er den slået ring om sig selv, og så slutter den. Et andet digt lyder sådan her. Fordi vi har givet så meget os selv, og ikke fået det tilbage igen. Fordi jorden drejer under os, og vi står stille. Fordi stjernerne kigger forurettet ned på os. Fordi der ikke er mere at sige overhovedet. Fordi hovedet er overfyldt. Som 5 af sneglene så ned ad Nørrebrogade. Fordi min mobil aldrig lærte at stave dit navn. Så det er en blanding af et længere digte, en del korte. Jeg begynder at skrive rigtig kort. Jeg synes simpelthen, at jo mere man kan sige med få ord, jo mere spændende bliver det. Det sidste digt, det får vi lidt sådan her. Vi generationen på bjerget og forbrug strækker det hænderne i vejret, inden klimaet indhenter os, og troen på Gud går over. Et lille indblik i, hvad jeg sidder og arbejder med nu, her i 2013. Digtsamlingen har ikke fået en dato nu, så det kan være, at den kommer enten her i år, og ellers så kan det være, at den kommer i starten af det nye år. Men jeg er sikker på, at underflyvning.dk nok skal holde jer informeret. Hej hej.